jeg er jo kommet herop for at besøge dig i dag. Det er rigtig hyggeligt. I anledning af vores nye kjoleprojekt. Det må du fortælle mig lidt mere om, hvad det er for et kjoleprojekt. Jeg sidder med en Mette. Ja, det er mig. Ja. Og min kjole. Det skal jo blandt andet sidde sådan, at når herrerne holder om en, at tingene ikke sådan bliver vredet af led og rutscher rundt og falder ned eller falder op eller et eller andet. Det var det der med altså tangoen i sig selv. At der kommer mere og mere ligesom til Danmark, er det ikke rigtigt? Vi ser i hvert fald, at der kommer... Nej, vi ser, at der kommer flere og flere. Jeg bruger mange kjoler. Ja. Og det er jo... Jeg har... før jeg begyndte at danse, der havde jeg mange kjoler, men jeg brugte ikke mange kjoler. Så der hang jo et skabskjoler. De perfekte kjoler, der ventede på den perfekte anledning. Og det problem har jeg ikke mere. Man kan tage noget til sig, som bidrager med noget, ikke? Altså dansen og hele miljøet omkring det at gå ud og møde sine venner og sidde med et glas vin og kigge på nogen, der danser og sådan lige et par gange om ugen lige stramme sig an og rette ryggen og finde kjolen. Ja. Præcis.